Her hos Byens Auto er vi stolte af at ligge lige præcis i Hammel. Vi elsker at hjælpe beboerne, men vi er også rigtig glade for, at I støtter os, så vi kan lave bedre lokalsamfund, så vi gør alt, hvad vi kan for at både at hjælpe folk, men også støtte lokal sport og foreninger. Byens Auto er et meget lokalt værksted, som har rigtig mange lokale kunder. Det er vi meget stolte af. Det er meget, meget vigtigt i sådan et lille lokalsamfund, at man kan stole på sine mekanikere og stole på det, der bliver lavet, og at det selvfølgelig bliver lavet til den rigtige pris. Når vi driver et værksted i en by som Hammel, så kan man sige, at vi lever af byen. Derfor er det rigtig vigtigt, at vi også giver tilbage til samfundet. Og det gør vi jo, fordi vi gerne vil støtte det foreningsliv, der er her. Fordi når det foreningsliv det fungerer, og folk de synes, det er et dejligt sted at bo, så er der en lille risiko for, at vi får flere kunder, og det vil vi jo gerne. Hos Byens Auto håber jeg, at når folk kommer ind ad døren, at de både ser det hyggelige og det lokale, men også samtidig, at det er professionelt, og at vi respekterer kunden og kundens bil, for det er det, vi lever af. Så professionalisme og kvalitet håber jeg, det udstråler, men samtidig også et rigtig god humor og et godt fællesskab hernede, og at man føler sig velkommen.